Hej alle sammen. Mit navn er Jonathan, halv dansker, halv colombianer. Jeg vil nu fortælle omkring det at være en halv colombianer, og det at vil sige at have sådan forskellige kulturer igennem sit liv. Det startede alt med, at min mor kom til Danmark for mange år siden, og med min far. Og det med at have to forskellige kulturer, det har virkelig givet mange forskellige ting faktisk. Min mor har altid snakket spansk til mig og min søsken, og vi har altid svaret på dansk, trods alt. Hvilket har så gjort, at jeg altid har forstået spansk, men aldrig har rigtig kunne snakke det. Derfor har jeg altid haft den vilje og lyst til at skulle lære min kultur bedre, hvilket også gav grunden til, at jeg gik på HHX og læste spansk. Hvor jeg så lærte mere omkring min kultur, omkring sproget, grammatikken og sådan ting, hvor jeg så begyndte at lære at blive bedre til det. Og det fangede mig virkelig med stor interesse, hvor jeg så i mit sabbatår tog til Colombia i 9 måneder og rejste rundt dernede. Her blandt boede jeg så min mormor dernede, hvor jeg så lærte hende bedre at kende og sammen med familie. Det at bo med at have forskellige kulturer, det har givet mig så meget at have to forskellige indflydelse på sprog og kultur og traditioner. Selvom vi har boet her i Danmark, så har vi selv haft mange kulturelle traditioner omkring det med at mødes tit sammen med familie omkring søndage. Mødes tit til at lave kolumbianske retter. Min mor har været her meget til at være god til at skaffe de retter, men de her grænser, de har været til rådighed, hvilket har givet en stor indflydelse på mig og min søsken, for at komme til på vores kultur, da det er at føle så langt væk. Derfor har det virkelig været den bedste oplevelse for mig selv, og tage den ned og besøge min familie. Og jeg håber virkelig, at mange af jer derude, I vil gøre det samme for at møde jeres ukendte kultur, fordi I vil ikke kunne fortro det på det eneste sekund. Så jeg håber virkelig, I fik bedre indblik af det, og I får en oplevelse. Tusind tak.